Hvordan får man en tro? Ved du det? Det er faktisk et super godt spørgsmål. Ja, det synes jeg også selv. Men, ja. Men hvor får man den fra? Hvor har du fået den fra? Altså, jeg har fået meget ind fra mine forældre. Og fra den opvækst med friskole og valgmenighed, som har været min barndom. Så kan jeg jo godt rationelt med videnskabelige teorier lære omkring Big Bang og hvad der egentlig formede kloderne og evolutionerne osv. Men alligevel, når alle de videnskabsmænd er færdige med at snakke, så kan jeg godt stå sådan en frostklar vinteraften ude af luft hund og kigge op på stjernerne og tænke, hvad er der egentlig på den anden side? Og det der med, at der ikke er noget på den anden side. Altså, der må være et eller andet på den anden side. Der må være et eller andet, der ligesom har skabt os. Hvorfor er vi her? Og det gør, at jeg har en tro på, at der er en mening. Der er en mening med, at vi er til stede. Der er en mening med livet. Der er en mening med, at vi lige præcis er sat i den her verden. Og skal prøve at gøre vores bedste for at skabe en endnu bedre verden til vores børn. Så der er et håb forbundet med det. Der er stort håb.